Vestre Fjordpark er jo folkesjæl her i Aalborg. Det er traditionsrig, og det skal vi værne om og hylde. Og derfor så er vi også droppet det klassiske snorklip her i dag. Vi gør, som det er blevet gjort i rigtig mange år i Friluftsbadet, nemlig at vi indvier det med et spring fra 10 meter på tårnet. Og Peter Emanuelsen, som har været bademester ude i lang tid, han har haft æren af at tage det første spring, siden han har været en ganske ung knægt. Så Peter, er du frisk endnu en gang? Han er helt klar. Jamen, så er det tilladelse til springen. Men når Thomas, han på den måde springer, så har jeg meget svært ved at holde mig tilbage. Så jeg skal bare høre, skal jeg springe? Yes. Oh, yes.